Hold jer i gang, gutter. Kom med, Ali. Kom med, Ali. Nu vælger det. Kom Andy, forfra så. Ja. Hey, det er fint, BSF. Vi vil med at lægge pres på. Ikke for langt tilbage, Andreas. Hvis der er så stol på Nora, han nok løber den op eller fanger den. Kom nu, venner. Valde, op og læg tryk. Vi står 2 deroppe. Kom nu, Valdemar. Kom med den, Andreas. Helt af ud til siden. Kom, Tim. Forfra. Kom aftale på. Valde længere frem. Og kør den, Andreas. Ali! Ali! Godt løbet, venner. Ali ind foran keeperen, Andreas bagpå. Ja. Kom Noah. Hvad ikke bagved, Andreas? Ja. Ja. Og spillet. Kom bare, Luca. Kom med. Kom med. Valdemar, ja. Og bare Ali på den rigtige side. Fint. Kom, Luca. Godt, Luca. Vær vågen, Luca. Ja, det er fint der. Andreas kører den fri, mand. På tæerne, Luca. Den kommer jo. Kom. Ja. Afsted. Kom bare. Løbevenner. Kom, Luca. Ja. Valdemar. Helt frem. Godt, Andreas. Ja. Ja, det er helt fint. Det er helt fint. Den er så skæv på en, at den holder. Kom, Valde. Ja, godt taget, keeper. Up, kigger jeg for, gutter. Andreas så der, ja. Fint. Bare vælge mig, hvis han ligger ned fuld damp mod ham. Og bare ned på fødderne nu. Bare løb, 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 løb. Ja, kom igen. Må vi banke den. Kom nu, Nora. Sig noget, Nora. Nora, sig nu noget! Kom nu! Ja, det er fint, Valdemar. Ali på den rigtige side, det er rigtigt nok. Skub den over ved. Ja, det er rigtigt, Andreas. Godt dirigeret. Bare slippe ham, Andreas. Så. Godt, Ali. Tænke. Kom, Luca. Ja, det er pænt spil, det der BSF. Høp, kom nu.
klar? Hvad sker der? Alle, kom lige en gang. Skal jeg være en Gør spids. Hey. Vent nu lidt, til han kommer ud. Fuld damp på deroppe. Godt. Tim, lidt længere tilbage så. Det er jo på streg. Elias tilbage, Elias. Kom Andy, først på. Nej! Kom igen. Kast. Andy, kom lige en tur. Også i bagerst, mand. Skal jeg så også tænke os? Ja. Kom nu, snak. Sandris, kig lige derfor. Luca er der. Det er Luca. Kom nu, sæt på ham rigtig helt ned. Pres på, venner. Kom med, Eli. Ja, det er sgu i orden, det der. Fornuftigt. Husk jeres opgaver, venner. Bare en af jer. Kom, Luca. Kom så, Luca. Sådan der. Prøv den! Ja, det er i orden. Det er fint nok. Det er det, op i, når I står herude. Du kan tage en tår vand, hvis du har lyst, Andreas. Oscar, Noah, kom nu. Snak sammen. Ja, Luca der. Det er fint. Nu ser det godt ud, BSF. Hvad må man sige? Godt også i. Så er vi hjemme og hjælper Oliver. Ja, det er fint der. Andreas, ind i målet. 4-3 nu. Vi står foran, Elias. Kom så, Andreas. Kom så. Det er det, jeg holder. Andreas. Kom med dig. Ind til ryggen. Lige undskyld, Olli. Vær klar, BSF. Kom nu. Fremad også. Oliver, fremad. Det er fint, det der. Gå med. Kom nu.